Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen her til Sønderjyske, til brug af Sparekasse Skansen og til den her liveoptakt i forbindelse med HTH-ligakampen mellem Sønderjyske og Skanderborg håndbold. Det er jo rigtig, rigtig spændende. Tre i rap har vi haft. Nu kan vi få fire på stribe. Det skal vi snakke lidt mere om med vores cheftræner Jan Pytlick. Jeg kan lige sige ganske kort, der kommer nogle nyheder allerede i næste uge omkring beklædning og så videre. Det glæder vi os rigtig meget til at fortælle jer mere om. Så har vi jo gang i forskellige aktiviteter med virtuelle støttebilletter, og vi har sådan med spænding set lidt på herop til kampen, hvordan det er gået, og vi kan bare sige tusind tak for jeres fantastiske støtte og opbakning. Det er meget, meget værdsat, og det gør en kæmpe forskel, det skal I vide, så tusind tak for det. Vi går direkte til sagen. Vi skal have besøg af vores cheftræner Jan Pytlick, og han plejer at komme ind fra siden, og det gør han også i dag. Det gør jeg i dag. Jan Pytlick, og rigtig hjertelig velkommen hertil. Tak. Dejligt med, og vigtigt med en sejr over Lemvig. Vi har vundet flere kampe i den her sæson, hvor vi måske ikke sådan har spillet sådan helt optimalt. Hvad tænker du om det? Ja, men det er rigtigt. Altså, jeg synes, vores spil var ikke sådan 100% mod Lemvig, men altså, jeg tror bare, det er sådan, vi er stadigvæk et forholdsvis nyt hold, og man skal stadigvæk lige sådan have en anden sådan lidt på ryggraden, og det har vi nok ikke 100% endnu. Derfor kommer det sådan til at svinge lidt, men vi har været i stand til at vinde, og det er jo sådan det, jeg fokuserer mest på. Jeg synes, jeg vil også godt lige rose dig nu her, når vi står her. Det bare bliver bare mellem dig og mig, og så dem, der følger med her foran kameraet. Det lyder dejligt. Hvad hedder det? Vi stod sammen her i lørdags før kampen der vi, og der spurgte jeg, om du ville give sådan et frisk bud på kampens resultat. Og der, jeg havde været inde og spole tilbage, og der sagde du, at vi nok ville score omkring 30 mål, og så troede du, at vi ville vinde med en 3-4, måske 5 mål. Nu vinder vi med 32-28, det er da godt, både spået og tippet. Prøv lige at sætte lidt flere ord på den der kamp. Fordi det er jo... Jamen altså, når man kigger på resultatet, så er det for mange mål, de laver på os. Altså 28 mål må de ikke lave. Jeg synes, at sådan 25, det har sådan været okay. Så vi har en del på vores forsvarsspil, vi selvfølgelig har kigget lidt på, justeret til. 32 mål er jo egentlig fint nok at lave, fordi hvis man piller lidt af deres mål væk, så vil vi måske også lave et par stykker selv. Så det er sådan der, hvor jeg synes, at der skal vi sådan kunne løfte tingene. Nu har I sådan en efterhånden lang periode haft gæstetræninger med U19-spillere. Hvad har det betydet for hvad skal vi sige, træningerne? At det har betydet rigtig meget. Altså, de U19-spillere, vi har med, har et meget højt niveau. Og det er jo et stort cadeau til det ungdomsarbejde, der er blevet lavet, og de trænere, der har trænet dem, fordi at de kan faktisk gå ind og være med i sådan en ligatrup og også gøre en forskel. Og det betyder, at vi i en lang, lang periode faktisk har haft meget kvalitative, gode træninger, fordi de har kunne supplere. Vi har jo haft lidt skader og hister her, ja. Så det har været fedt, at de har været med, og det betyder meget for fremtiden, at vi har dem der også i forhold til kamp, hvis vi eventuelt skulle løbe ind i nogle skader, så har vi også nogen med, som jo har trænet med os i lang tid. Jeg kender jeres systemerne og ja, det hele. Ting, ja. Træningspassene her i den her uge op til her aftens kamp hos Skanderborg, hvordan det er gået? Jamen godt. Vi har haft en træning sådan på mellemniveau, og så synes jeg, vi har haft to rigtig gode træninger. Så det har set fint ud. Altså, det er jo det der med, når man spiller lørdag og skal spille igen torsdag, så er det jo lige ikke så meget, vi får banket igennem på vores træninger. Men jeg synes, folk er meget fokuseret og skarpe på de ting, vi gerne vil arbejde med. Vi ved jo godt, at den kamp i dag, det er bare en hylde over Lemvig. Så det er folk opmærksom på, og det synes jeg også, at træningen har været præg af. Skanderborg. Hvad er, hvis du skal sætte nogle ord på deres styrker som hold, hvad kan du sige om Skanderborg? Jamen først og fremmest, så er det jo et hold, der har spillet sammen i forskellige sæsoner. Og det betyder jo, at de der automatikker sidder på ryggraden. Altså, de er utrolig godt sammenspillet. De er dygtige på deres sådan kollektive spil. Og det er faktisk det hold i ligaen, som laver færrest fejl. Det vil sige, at man skal altså virkelig være dygtig, fordi de er gode til at straffe fejl, og så laver de ikke ret mange selv, så det er ikke så sikkert, at man får mulighed for at løbe meget kontra på dem. Så synes jeg, at de er fyldt med store individualister, som er dygtige sådan i deres mand-mand-spil. Altså, de kan noget både på skud og på gennembrud. Og det er noget af det, som jeg tror, vi bliver udfordret på i dag, det er specielt de to ting. Deres gennembrudsspil, altså mand-mand-spil, det skal vi være dygtige til, for ellers, hvis vi ikke er det, så får vi for mange udvisninger osv., så det skal vi være skarpe på. Nu siger du individualister og profiler. Hvad, hvis du skal sætte navn på et par af deres største profiler i dag? Altså dem, man sådan kender og har set igennem årene, Markus Mørk, er stadigvæk, synes jeg, han startede sæsonen lidt dårligt, men er egentlig kommet godt med. Så er det klart, at en Balling, deres playmaker, synes jeg er dygtig til at ligge og fordele spillet og er farlig selv.
god til at sætte de der sådan små 1-2-aftaler op. Der er en Cornelius Krag på venstre bak, som jo skyder godt og har en god fysik. Og så er der Bits, som det siger alle sønderjyske drenge i hvert fald. Vi har altid haft problemer med ham. Okay. Han har altid lavet for mange mål mod sønderjyske, og det har vi sådan snakket lidt om i dag. Hvordan skal vi håndtere ham? Og så er der sådan deres unge komet, Thomas Arnoldsen, som jeg ser som en af de helt, helt store i fremtiden. Altså, han er ekstremt dygtig. Ja. Altså, han er jo meget ung, og det er jo vigtigt, at vores forsvar kan kyse ham lidt i dag, fordi han kan altså virkelig gøre en forskel. Og det var også det, der skete, da vi spillede op i Skanderborg. Der var det faktisk ham, som egentlig gjorde, at Skanderborg fik væk point. Ja, det var lige sådan sidste sekund. Det gjorde lidt ondt, gjorde det ikke det? Meget. Men det gjorde rigtig ondt. Jeg har valgt ikke at vise det. Men vi har snakket tingene igennem, og ja, det var ikke godt. Men altså, det gør bare, at man er lidt mere klar i dag. Vi vil gerne have revanche. Hvad tror du, der bliver de helt afgørende faktorer i sådan en tæt kamp? Der er to ting. Et, at vi er i stand til at løse deres meget sådan offensive forsvar. De dækker 6-0, men ligger sådan meget, og det vi kalder i håndboldsproget, splitter. Altså, de går meget op og forsøger at slå spillet i stykker. Bryde vores rytme. Kan vi løse det, så er vi nået langt, og så skal vi kunne løse de der individuelle kvaliteter, de har. Altså det der mand-mand-spil, gennembrudsspil. Hvis vi kan det, så vinder vi. Og så traditionen tro, så vil jeg selvfølgelig spørge dig igen. Hvis du nu skal give et bud på kampens resultat i dag, hvad bliver det så, Jan? Ja, jeg tror, det bliver en meget tæt affære. Altså, jeg tror på, at vi kan lave de der 28 mål. Det skal vi kunne lave på dem. Og så vi i kvæg vores forsvar, så mener jeg, at vi skulle kunne holde dem på de der 6-27. Så det bliver tæt. Det bliver close. Det er godt. Held og lykke i aften, og rigtig god kamp, Jan. Tak skal du have. Tak fordi du kom. Tak. Som I kan høre, så bliver det her jo sandsynligvis en rigtig, rigtig spændende kamp. Og det er også fedt, at vi har TV2 Sport på besøg i dag, for den bliver sendt direkte. Det kommer jeg også tilbage til lidt senere. Nu skal vi have en snak med vores sports- og salgsdirektør, Simon Heido Lindhardt. Han kommer her ind i studiet. Og for lidt siden her er faktisk sådan lækket eller breaket, at du har... Hej Simon, velkommen til. Tak, Kjell. Du må ikke vise, hvad det er, du har med endnu. Man kan jo godt se, at der ligger et eller andet. Men Simon, du ser glad ud, og så lad os da bare gå til bidet med det samme. Vi har afviklet sådan en kampagne her i den her uge her med virtuelle støttebilletter. Og hvorfor har vi det, og hvordan er det gået? Jamen altså, det er en hård tid for underholdningsbranchen, og det er det også for os i særdeleshed. Og derfor så har vi brug for, at udover det selvfølgelig er en masse sponsorer, og der er en masse andre samarbejdspartnere, der har lyst til at hjælpe os, så har vi også brug for en hjælp for herre og fru Danmark i vores område. Og det er jo derfor, vi har prøvet at lave en kampagne her, hvor vi sådan kan prøve at vise hinanden, at vi gerne vil stå sammen i en rigtig, rigtig hård tid. Så det er den primære årsag til det. Hvordan er det så gået, Simon? Jamen, skal vi se, hvor opdateret jeg er. Mit bud det er, at vi har solgt lige nu omkring 3700 billetter, sådan deromkring. Så altså lige nu, der tænker jeg sådan 37.000 kroner lige i foret. Det er da helt vildt fedt. 3700 billetter til aftenskamp. Ja. De kommer til at sætte tæt derinde i Brugers Sparkassen, hvis det nu var sådan, ikke? Vi skal da have en snak med Sønderborg Kommune, om vi måske skal gøre Brugers Sparkassen en tak større. Ja, fordi der er jo faktisk mulighed for at lave sådan en endetribune, hvor vi faktisk kan komme derop i nærheden af, tror jeg. Jo, så tror jeg da godt, der var plads til en. Ja, det er der rent 1.500 mere. Men spøjt til side, det er jo helt fantastisk det her. Hvad synes du, at det siger om interessen og sammenholdet og så videre og opbakningen omkring det her herrehåndboldprojekt i Sønderborg? Altså, der er jo ikke nogen tvivl om, at man kan jo godt mærke nu, at lige så meget som vores spillere og vi i organisationen savner at få noget publikum ind i hallerne, så savner publikum og vores borgere i byen og her i Sønderjylland i almindelighed, savner jo også at komme til sport. Ja. Og man kan sige, tænk på alle de mennesker, der har været søde og rare og gå ud og købe sæsonkort, har bakket op omkring til os, og så kommer vi med sådan en kampagne her, og så går der ikke mere end 8 minutter, og så ligger der allerede 150 mennesker, der bare siger, ja, vi er klar til at støtte. Ja. Så det viser bare, at i en hård tid her, der er der en masse mennesker, der tænker på os og har lyst til at hjælpe os.
så vi også, at spillertruppen meldte sig lige pludselig på banen. Hvad siger det om sådan et hold som vores? At de, jamen, de altså, bare stiller op, ja, og køber... Det er jo nogle gode, ja, drenge. Ja, ja, det siger, ja, det. Og så viser det også, at de har lidt omløb i hovedet. Fordi når nu alle de her mennesker i området hernede har lyst til at støtte os, så er det jo også spillernes måde at vise tilbage, at det er noget, de sætter rigtig, rigtig meget pris på. Og at, ja, og at det er vigtigt i fremtiden, og nu også allerede bare i sådan en kampagne her, at vi skal stå sammen for at komme nogle skridt videre. Så det var spillernes måde, og de kom selv til mig og sagde, prøv at det her, det har vi lyst til at bidrage med på en eller anden måde. Hvordan kan vi gøre det? Hvordan kan vi gøre det smarte? Så det var rigtig dejligt at opleve. Holdet er jo også faktisk sportsligt, at de er jo faktisk sammen med GOG, hvis man ser på de sidste 10 kampe i ligaen. Der er det faktisk det mest formstærke hold i ligaen. Hvad synes du om det? Jeg er simpelthen så glad for, at du siger det, Kjeld. Jeg har ikke rigtig kunne læse det nogen steder. Nej, vel? Andet end hos os. Eller ikke nogen lokale medier. Men det er, så det er jeg rigtig, rigtig glad for, at du siger. Man skal jo passe på. Altså, fordi når man kommer med sådan en melding der, Nemesis kommer og bider en godt og grundigt, når man gør det. Ja. Men selvfølgelig er der noget stolt til. Man må da godt være glad og stolt. Ja, altså, og jeg synes, det er... Nu stillede et af dine spørgsmål til Jan Pytlick, var jo også, jamen prøv lige her, selvom vi ikke har spillet optimalt, så har vi vundet kampene. Ja. Og tanken med det er jo egentlig også, at det er jo dejligt, at vi er nået sådan et sted, at vi behøver ikke at ramme 100 for at kunne få 2 point på kontoen. Og det er jo en af årsagerne til, at vi kan ligge med 8 ud af 10. Ja. Jeg hørte dig også sige, nu fortsætter vi lidt med at udfordre den der jantelov. Jeg hørte dig også sige i Mors Thy-kampen, at vi i Sønderjysk måske skulle begynde at se lidt opad i tabellen, i stedet for altid at kigge nedad i tabellen. Mm. Har du det på samme måde i dag stadigvæk? Jamen, jeg tror, jeg har lyst til, jeg havde lyst til der. Nu står man selvfølgelig også der og har lige fået 2 rigtig, rigtig vigtige point på kontoen. Ja. Og er måske en lille bit smule koldhøne, men ja, jeg har det stadig sådan inde i, at jeg, altså, der er en grund til også, at vi har lavet en masterplan. Ja. Det er jo fordi, vi gerne vil nogle skridt videre, og når man så vinder 8 ud af 10, og når man lige pludselig kigger i tabellen og er vant til at kigge omkring 8 og længere ned og kan ikke finde en, så er det der en fed oplevelse. Ja. Og nu synes jeg, det er jo ikke noget med, at vi bare har ligget der en enkelt runde. Altså, nu har vi jo ligget omkring den her famøse 5. plads i efterhånden noget tid, og jeg synes egentlig også, at vi har spillet til det, hvis jeg nu skal være diplomatisk, så vil jeg sige, jeg gider ikke kigge nedad mere, men jeg kigger sådan lige ud, den 5. plads der kunne være rigtig rar. Der er lidt lang vej op til 4. pladsen, men at holde os der på 5. pladsen vil være helt fantastisk. Jamen det synes jeg, det skal vi prøve at arbejde videre med her. Nu gælder det den her Skanderborg-kamp her, og noget af det, jeg synes, når jeg nu har siddet hjemme der, helt ude på, sådan helt ude på kanten af sofaen derhjemme, og har set de her tv-kampe der, det er også de der små kampe i kampen. Mm. Hvad er det, er der nogle små kampe i kampen i aften mod Skanderborg? Og også for dem, der følger med foran tv, eller bag ved tv-skærmen, bliver det jo. Hvad er det, de skal se efter af små kampe i kampen? Mm. Altså, Jan, han nævnte nogle navne for dig før. Og ham Bits, som er en højre bak, de har, han er faktisk den sådan spiller, jeg synes, de har på holdet, der er ham, der kan skyde længst udefra. Ja. Og det er klart, hvis han har en af de dage, som han nogle gange har mod os, hvor han formår så langt ude i banen at lave mål på os, så vi føler, at vi skal gå frem til ham, så vil der jo alt andet lige blive mere plads til noget stregspil. Ja. Ja. Det er den ene kamp. Så sagde Jan Pytlick også navn, der hedder Thomas Arnoldsen. Er det en eller anden på 19 år? Ja, eller sådan, ikke? Han er ikke ældre, og han vinder dueller, ham der. Altså, han kan gå begge veje, og det vil sige, hvis vi bliver ved med at skal bruge 1,5-2 mand på ham, så får vi det rigtig, rigtig spil. Han spiller sådan, hvis folk skal holde øje med ham, han spiller typisk venstre bak og playmaker, og mange gange, enten så starter de bare op ved ham, og andre gange, så trækker de til en side, og spiller over til ham, sådan, så han skal have lidt mere plads at gå på. Og hvis vi kan få stoppet ham eller få kyst ham lidt, det ville være rigtig dejligt. Jeg er også nødt til at spørge dig. Er du enig med Jan Pytlick i resultatet i dag? Et frisk bud for dig også? Jamen, jeg, altså, prøv lige at høre. Det værste er, at jeg kom til at gå ind og kigge på,
og kigge på, hvordan det er gået de sidste par gange. Og vi har tabt de sidste fire gange til Skanderborg, så det skulle jeg have lavet værd med. Til gengæld, så synes jeg også, med det spil, vi har leveret, så skal vi slå dem på hjemmebane. Og jeg tror også, vi vinder med et par stykker eller tre. Det bliver rigtig, rigtig tæt. Det bliver rigtig, rigtig spændende i aften. Fordi vi er jo tæt der omkring de der slutspilspladser. Ja. Det er nu sådan, forne bliver skældt lidt fra bukken og så videre. Og der kunne det være fedt at være... Altså Jan har jo sagt, og vi andre har jo sagt, at de her 27 point, så mener vi faktisk, at så holdene, nu skal vi jo ikke kigge nedad, men så holdene der ligger der på 9. og 10. pladsen, de får rigtig, rigtig svært ved at komme op og nå det der, og så skulle et slutspil være sikret, og det er jo det i første omgang gælder om. Simon, nu skal vi faktisk kun sove én gang, før vi skal være sammen igen, og før vi er her på Facebook Live igen. Vi skal nemlig den her kampagne med salg af støtte, virtuelle støttebilletter, den skal vi jo have afsluttet, og vi kan også godt afsløre nu, at vi får gæster fra vores hovedpartner, Broager Sparekasse, heroppe i Broager Sparekasse Loungen i morgen. Det gør vi kl. 12, fordi her vil vi få gæster af marketingchef Jørgen Terp og kunderådgiver Martin Koch, de kommer. Og så vil de hjælpe os med at trække vinderne af nogle forskellige præmier her. Og Simon, jeg lovede også, at du havde en lille ekstra ting med os, fordi den her opbakning har været, det vil jeg også gerne sige, den har været fuldstændig fantastisk, og det er vi simpelthen bare så glade og stolte over. Og der har du har fået holdet til at møde op med en trøje. Ja, sådan en af de trøjer, vi skal spille i næste sæson. Og så med alle holdets... autografer på, og altså, jeg vil godt lige have haft den, taget den på, men jeg tror, den er kønnere, og måske bliver heller ikke ødelagt, hvis jeg altså, selvfølgelig ville sige det, når bruger Sparkas, at jeg er glad for at få den her, men det bliver sådan her, folk får lov til at kigge på den, så det er også en af præmierne i morgen. Og se, dem er der så to af nu, og så sidste gang, som jeg også sagde, rundt er også en form, der havde jeg faktisk den her på, en Thomas Mogensen trøje. Og dem er der faktisk tre af de her Thomas Mogensen trøjer. De er også på højkant, og det er doneret af vores hovedpartner, Broager Sparekasse. Og Broager Sparekasse, de donerer også 10 gange 10 billetter, så der er så 10, der har købt de her virtuelle billetter, som har mulighed for at vinde 10 billetter til den kommende sæson. De har sat altså 100 billetter på højkant. Og så har vi jo vores, hvad hedder det... drikkevareleverandør, vores bryggeleverandør Fuglsang, de har jo lavet den her klubkasse her med de her fantastiske bluebird øl i. Dem er der 6 vinder af, og vi er nødt til at have lavet sådan en tv-kit med halsterklæder. Altså skal de dele den 6 mand, eller siger, der er 6 kasser? Nej, 6 kasser, og det er der er 6 halsterklæder også. Og det kommer alt det her, det kommer vi til at trække sammen med Broager Sparekasse i morgen her fra Broager Sparekasse Loungen. Det gør vi kl. 12, og det gør vi direkte. Husk, næste kamp, det bliver den 7. marts. Der spiller vi i Fredericia. Ja. Der kommer vi til at oplyse om links til livestreaming og så videre. Men nu gælder det aftens kamp her. Men inden, som jeg sagde sidste gang også, bak op om det lokale erhvervsliv, bak op om vores sponsorer, bak op også, når I handler på nettet, og når I handler på nettet, så gør det også lokalt. Det gør nemlig en kæmpe, kæmpe stor forskel for dem, der skal være med til at støtte det her håndboldflagskib her i Sønderborg. Tusind, tusind tak for i aften. Vi stiller om lige om lidt til TV2 Sport, der er optag fra 19.30. Kampen den starter live på TV2 Sport kl. 20.00. Simon, rigtig god kamp. Held og lykke. Tak for i dag. Og tak for i dag til jer. Moin.